Det er så din guns, ja, okay. Welcome to Smør på Verden. Very juicy, as you can see this. Er der forskel på folk, eller hvad? Nej, det er det ikke. Her må alle være med. Hej, jeg hedder Søren, og jeg arbejder på Mediehus Aarhus. Jeg vil gerne fortælle jer om vores hus, for vidste du, at du kan være med til at lave radio og tv til Aarhus og resten af Midtjylland. Der er stripper med bare bryster. Mogens Mulvad. Det kan du nemlig på Mediehus Aarhus, der er et åbent mediehus. Her kan du uddanne og udfolde dig inden for radio og tv. Måske du har en idé til et radioprogram eller et skjult tv-talent, du gerne vil prøve af i virkeligheden. Uanset hvad du har tid og lyst til, så er vi huset for dig. Besøg vores hjemmeside, find os på Facebook eller kig forbi her i vores hus i hjertet af Aarhus. Pardon. Godt arbejde. Godt arbejde. Skål. Husk også vores gå hjemmøde tirsdag den 13. marts kl. 16.30. Læs mere på mediehusaarhus.dk eller på facebook.com/mediehusaarhus. Vi glæder os til at møde dig.